Jan Vingård, vi har taget hul på en ny spillerunde, hvor vi skal til Odense og møde Næsby. Et hold, vi har rimelig meget bekendtskab med. Men hvad skal vi gøre rigtigt i den her kamp? Jamen det er jo klart, vi skal jo først og fremmest altså, have respekt for den måde og den tilgang, Næsby har til fodboldspillet. Og så skal vi være meget opmærksom på deres offensiv, som har været stærk her i det her efterår. Så det er nogle af de ting, vi er nødt til at forholde os til op til den kamp. Næsby er jo kendt som at være sådan et meget spillende hold, ligesom os selv. Ligger det til os, at det er et spillende hold? Jamen altså, det er jo ingen tvivl om, at det er to hold, der rigtig gerne vil bestemme på bolden. Og så er det jo et spørgsmål om, hvem der vinder den krig i forhold til at sætte sig på tingene. Men det er det, jeg mener med, at vi er nødt til at have respekt for den måde, Næsby spiller på. Og det vil taktikken op til kampen også bære præg af. Vi har jo en trup, som har været en smule præget af lidt småskavanker og lidt... Er det noget, der kommer til at påvirke den her kamp? Nej, det tror jeg ikke. Altså, der er ingen tvivl om, at i Milfart, der stiller vi med de 11 bedste hver eneste weekend, så det tror jeg ikke bliver noget problem. Næsby, det er også et hold, som vi ikke helt rigtig ved, hvor står hen i forhold til oprykning og nedrykning. Har du fokus på det? Nej, ikke i forhold til Næsby. Altså, jeg har fokus på, at vi får de næste 3 point, og så hurtigt som muligt, og dem vil vi gerne have på lørdag ude i Næsby, og det vil hjælpe os i de bestræbelser, vi har på at ende så højt i rækken som muligt. Men det har alle hold, så derfor så handler det om, hvem der præsterer på dagen, og der håber jeg da selvfølgelig, at vi kan bygge om på vores seneste præstationer Det skal der i hvert fald til i forhold til, at hvis vi skal have point med fra Næsby, så skal der en rigtig fin præstation til for Milfart-drengene. Og det er det hele handler om, og vi skal have fokus på. Og fra den ene turnering til den anden, så hvis vi har henblik på pokalturnering, så skal vi møde vinderne af Viborg og AaB. To hold, som er højere rangeret end os. Hvordan skal vi se på det? Jo, men altså, det er jo den der pokalturnering, der har sin... sit eget liv og sin egen gang, og det er der, hvor de mindre hold i anførselstegn har en chance for at drille de store hold. Altså, vi kommer til at møde to fuldtidsprofessionelle hold, uanset hvem det er, der dukker op på Milfartstadion, og den udfordring, den skal vi selvfølgelig tage, men nu ligger det lidt ud i fremtiden, så for mig der handler det rigtig meget om, at vi kan fokusere på en kamp ad gangen, og den næste kamp, det er Næsby. Tak for det.